Hej, vi har om afstandsbestemmelse ved hjælp af størrelsesklasser og supernova type 1A. Klasse. De mindste og svageste stjerner får en størrelsesklasse på 6+. Dem med den mindste lysstyrke får 1+. I nutiden kan man se 10+ med en normal kigger. Hvis man nu har større udstyrke, kan man se helt op til 25+. Nu større selve stjernen har i størrelsesklassen, nu længere og sværere er lyset, vi kan se fra dem. Det betyder også, at man skal have bedre udstyr for at se dem. Størrelsesklassen er 5 større modtages 100 gange mindre lys fra selve stjernen. Skalaen over størrelsesklassen går fra 25- til 25+. Vil jeg forklare ligningen og hvordan jeg har beregnet den. M det er størrelsesklassen, og D er parallakse. I M der har jeg taget 3, og i log har jeg taget 10, og så i D har jeg taget 30. Og det kommer så til at se sådan ud. Når man kender den tilsyneladende størrelsesklasse samt afstanden til en stjerne, kan man udregne, hvor meget lys der faktisk udsendes fra stjernen. D er lig med afstanden fra stjernen til solsystemet. Lille m er den tilsyneladende størrelsesklasse svarende til at måle lysstyrken for jorden. Stort M, den absolutte størrelsesklasse, svarer til at måle lysstyrken 10 per sekund for stjernen. Afstandsbestemmelse. I midten af 1800-tallet kunne man måle afstanden D til mange af de nærmeste stjerner ved hjælp af parallaksemetoden. D er lig med afstand fra stjernen i solsystemet. Man kan bruge afstanden til supernovaen til at udregne den størrelsesklasse. Ja, jeg vil starte med at fortælle om supernova type 1A. En supernova er en stjerne, der som ikke længere har mulighed for at danne energi ved fusion og som vil eksplodere. En supernova bliver på meget kort tid meget lysstærk. Man kan bruge supernovaer af type 1A som standardlyskilder. Astrofysikere opdagede det først ved at undersøge den tilsyneladende lysstyrke snedsvis af fjerne supernovaer af type 1A. Supernova 1A forekommer i det binære system. Et binært system er et system af to objekter i rummet. Den type 1A supernova er en underkategori i Minkowski-Zwicky supernova-klassificering, der blev opdaget af amerikanske astronom Rudolf Minkowski og schweiziske astronom Fritz Zwicky.